Det er simpelthen ude. Jo, det er det. Der er ikke nogen medlemsturen. Ja, Karen. Der er ikke nogen medlemsturen. Godmorgen. Så får jeg selv på hjemturen. Få den skubbe, frygter ikke havet. Det er rigtigt. Det skulle jeg have sagt i... Den høje på kigge. Fingrene væk. Fingrene væk. Så ryger både armerne ikke. Jeg har hørt Søværnets Operative Kommando ham over med 3 helikopter. Ja, det gjorde I faktisk. Nej, det var kun. Nej, det var et småfly og et kontinare, og så lå der et stort lille flybrud med. Så de var der. Men det var nok ikke for vores skyld. Det var nok nærmest lige skyde. Det var lige det andet. Det var godt, det kom af med den spand lort. Ja. Jeg kan godt huske os. Jeg kan godt huske os. Jeg hørte ikke noget. Nej. Ja, vil jeg gå, tak. En skuetøj, ja. Jamen, når du kan. Ja. Ja. Er du der ikke? Men du skal vel over med en der med dem derovre. De er sgu nok gået, når jeg kommer. Jeg er ved at være for gammel. Og penge har jeg heller ikke noget af. Hej. Farvel, farvel. Farvel. På gensyn. Enten her eller der. Utrolig skævt, ikke?